kan du snart din Gretchen. Instruktøren forlanger, at vi skal kunne hele slutscenen til i år nu. Idiot. Hun er faktisk meget sød. Hvorfor er der aldrig nogen, der må være idioter i dit univers? Irriterer dig, er sådan? Jeg vil ønske, at alle var sådan. Hvis nu jeg siger... Kalinka? Ja? Jeg elsker dig. Lyder det så som en dårlig amerikansk film? Det kommer da an på, hvordan du siger det. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Hvorfor kan man ikke længere se den slags? Vi ser for mange åndssvage film.